internettet ikke bør begrænses på vegne af økonomiske særinteresser, der ikke forstår internettet. Jeg er blevet stillet et spørgsmål igen og igen de sidste 4 uger. Hvad er der galt med Acta? Det er heldigvis nemt at svare på. Der er 3 ting galt. For det første, Acta blev forhandlet bag lukkede døre. Men hvem sad med til forhandlingsbordet? Det gjorde menneskerettigheds, borgerrettigheds og forbrugerrettighedsorganisationerne ikke. Det gjorde offentligheden ikke. Det gjorde ikke engang vores folkevalgte politikere. Kan vi lige prøve alle sammen uden masker på rummet? Ned Acta! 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 Kommet, fordi I ikke kan lide Acta. Fordi, nu skal I høre, jeg fulgte jo demoen helt fra Israels plads. Og jeg synes, jeg har observeret, at der er nogle mennesker her i dag, som tydeligvis kun er taget til demo for at drikke bajer og score. De mennesker er heldigvis meget, meget nemme at genkende, hvis I kigger jer omkring. Det er nemlig alle de mennesker, som ikke lytter efter lige nu. Ej!